Det har der. I taber ret stort til Horsens efter at have spillet en rigtig, rigtig god første halvleg. Hvad sker der i anden halvleg? Ja, men anden halvleg, det handler mest om forsvar, tror jeg, for vores vedkommende. Ikke? Når vi får stop, så vi får løbet, så ser vi gode ud. Når vi ikke får stop, så er der ikke rigtig noget, der følger med, og de kommer til at løbe en masse nemme point i. Ja, I er uden Frederik K. Nielsen, som ligger hjemme og syg. Og Horsens presser hele vejen igennem. Formår de at gøre trætte? Ja, det tror jeg især hårdt for Sepp og Michael, ikke? Jeg tror, vi mangler helt klart Frederik i dag. Ingen tvivl om det. Både i forsvaret og i angrebet. Jeg ved ikke, om de kører strætte, men det er også et attitude-problem, synes jeg, i anden halvleg. Du mener simpelthen, at I skal gå ind og være lidt mere, skal vi med et spørgsmål her, kan det nasty? 100. Tak for det.